Welcome to Beast Rock! Skide godt at se jer alle sammen. Vi har glædet os meget til det her dag, og det er fedt at se den store opbakning, som Beast Rock har fået år efter år. Styr de toghorn, det er over, Scania. Nej, ja, det er skide godt at se alle sammen. Igen i år kårer vi årets vogn, og vi har tilføjet en ny kategori, eller vi har lavet to. Så vi har årets motoriseret vogn, årets trækvogn og selvfølgelig årets bedst udklædte. Og vi må sige, at jeg har fandme gjort det godt. Det ser skide godt ud. Vi kårer alle vindere nede på første stop. Det er på den første resteplads, vi kommer forbi. Så er der lige lidt praktisk. Husk nu at sørge for at holde ind på cykelstien, så ikke vi stopper alt færgetræk og alt det der. I behøver ikke at springe ud foran bilerne, de kører stille og roligt og kigger på jer forvejen. Det her, det er et fredeligt arrangement, og det er non-profit. Det vi rigtig godt kunne tænke os, det var, hvis der er nogen, der gerne vil slås, så bliv her lige ude foran kirken. Og hvis der er nogen, der er friske på mere fest, når vi kommer til Marieløst, så er der afterparty på Kiwi og Strandbaren. Der er lavet lidt om på det. I skal ikke have noget stempel. Der er fri adgang for alle Beachwalk-deltagere på Kiwi i aften. Og der er gode priser i baren, så vi forventer at fyre den rigtig godt og grundigt af der. Skide godt. Super. Husk nu på, det handler om, at det er sjovt. Og som en Facebook-deltager sagde for 3 år siden, der skal vi med sådan en pils, når vi har Facebook. Jakob, sig mig, var det jer, der startede det her, eller hvad? Ja, det var det. Altså, det var tilbage i 2010, der tænkte vi, at man kan skulle lave et eller andet show hernede, som folk de vil synes om og har lyst til at deltage i. Så vi lavede Beachwalk i 2010, og der var vi så 26 deltagere. Og det har faktisk spredt sig til, hvad kan man sige, det der rent faktisk kommer i dag. Vi bliver nok omkring mellem 650 og 700 mennesker i dag. Med 26 deltagere, og det endte nede i Marienlyst. Er der sådan noget, vi har lejet sommerhus med sauna og inviteret pigerne ind? Nej, altså man kan sige, vi ved i hvert fald, at der kommer en stor trækvogn over, hvor der er spa på, men direkte sommerhus har vi ikke lejet, men vi regner med, at der sidder nogle piger og nogle små pools rundt omkring, men vi har ikke lejet noget, nej, ikke i år, nej. Men vi har sørget for et kæmpe afterparty, vi holder nede på Klub Kiwi og Strandbaren, så hvis folk er klar på at feste videre, efter vi har gået de her 5-6 timer, som vi regner med, at det kommer til at tage, så er der god mulighed for det. Og I har nogle flotte uniformer på, er der jo det et pilot i jer? Det tror jeg godt, man kan sige. I hvert fald flyvende i dag, vil jeg sige. Og det er vigtigt, at vi har ens udklædning på, så folk de ligesom ved, hvem det er, der står for det, hvis der er nogle problemer, og så folk de kan se, det er piloterne. Der er nogen, der siger, det er sådan rigtig score-træk, det her. Ikke? Er det rigtigt, at der er nogle gode damer, eller nogle gode osv.? Jeg vil sige, der er masser af gode damer, selvfølgelig. Og altså, vi havde faktisk en deltager, som da vi startede, som sagde, hvad skal vi med Sunny Beach, når vi har Beachwalk? Og vi er jo, altså, nu er vi jo piloter, som du siger, vi er jo medlem af Mile High Club, og derfor vi har selvfølgelig også stået det, så vi har allerede scoret på forhånd, så vi kan koncentrere os om arrangementet, så vi ikke skal rave rundt og score. Det har vi allerede lagt planer om på forhånd. Har du været på Sunny Beach? Det har jeg faktisk ikke. Altså, jeg behøver ikke være på Sunny Beach, når vi har Beachwalk. Du har hørt om det. Du fik bare ikke lov af det gamle. Præcis. Altså, de ved ikke, jeg er her i dag. Altså, det vil slet ikke give mig lov til. Okay. Held og lykke med fremme. Tak for det. Se, foran har vi Spider-Man, hvor vi har Batman her. Batman, ham skal vi høre. Han har været nede og male selv sin shorts dernede. Og den har blevet været sort. Jeg ved ikke, hvorfor. Hvorfor har du gjort det? Det er Batman og sort. En sort humor eller hvad? Fuldstændig. Ja. Og så er sort kunne jeg bare sammen med noget ordentligt noget, så det passer jo fint. Og der kommer mange piger. Ja, selvfølgelig. Det drømmer med dem. Hvad sker der nede i Marienløste? Har I leget sommerhus med damer eller sådan noget? Overhovedet ikke. Men I skal ud på en lang tur, og hvorfor gør I det? Vi har aldrig prøvet det før, og vi synes, det lød spændende, så nu skal det prøves. Du ser jo prof ud med alt det der. Ja, selvfølgelig. Ja. Skal du drikke noget i morgen? Vi skal være hammerstive. Okay. Sig mig, Spider-Man. Prøv lige at vente op med os. Lige se fotogram til lige se dig. Hvordan kan det være, at du er en rigtig Spider-Man? Jamen, det er bare lidt over tilbage. Jeg ville gerne have været Batman, men det var taget. Så. Jeg snakker med nogle piger herovre, baby. De kalder dig nettet. Altså, at du fanger dem med nettet. Ja, som regel med noget andet, men vi kan godt prøve med et net i dag.
Det er noget nyt. Men du glæder dig til turen her? Ja, meget. Det er nå, hvor langt skal I gå? Hvor mange kilometer regner du med? 10, tror jeg. Det har jeg fået at vide af nogle af de andre. Men... Kan du klare det? Ja, selvfølgelig. Det er da ikke noget problem. Det er det. Du hænger over i træerne nogle gange måske? Ja, mest i bygningerne, men hvis der kun er træer på turen, så må jeg nøjes med dem. Når I ser pigerne derude, de er jo også klædt godt ud. Hvad kigger I efter? Det er vel kun en god fordel og en god bagdel. Se, nu har vi Sandy og Superman har vi mødt, og Hulken, og nu spørger vi Superman, er du Superman? Jeg er Superman. Det er netop derfor, jeg får lov til at klæde mig sådan ud. Hvor er det for pigernes skyld, eller hvad? Altså, jeg tror godt, pigerne ved, at jeg er Superman, men jeg er lidt. Men du har trænet overkorten, det har du. Sådan ser den sgu altid ud. Jeg er nødt til at holde sig i form hele året rundt. Ja. Du har fået nogle tatoveringer? Ja, jeg har lidt tatoveringer. Der er den moderne Superman. Har du fået dem ude på en Sunny Beats? Nej, jeg har aldrig været Sunny Beats. Jeg drikker ikke. Så, det her, det er værre en Sunny Beats. Er det det? Det har du ikke hørt om. I går til den. Jeg har hørt Marienløs. Det er et farligt sted. Jamen, jeg er bare blevet lukket. Så du glæder dig. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Okay. Men Superman er sådan en smilende en og sådan en charmerende en. Skal det være det i dag? Jamen, det skal jeg. Det er det planen i hvert fald. Der er ikke nogen, der gider have en negativ en. Har du nogen, du skal redde? Jeg håber da på, at der er nogen, der skal redde senere. Så når en pige råber om hjælp, lige får en pige til at råbe om hjælp. Så kommer vi alle fire en gang, ja. Det gør jeg. Så kommer vi løbende, så må vi se, hvem der kommer først. Sig mig, Hulk, jeg skal høre dig. Du er klædt ud som Hulk, og du har fået malet den grønne farve der. Ja. Hvordan ser en Hulk ud, når man er farvet? Sådan. Det er muskler, det hele, det er det, ikke? Jamen, det er det. Hvad glæder du dig til i dag? Det er bare festløs og give den gas, se om det er vildere end Sonny. Og din farmor ved det? Ja, ja. Hvad siger de? Det ved jeg ikke. Nu kan du vise dem på YouTube, den her video, så kan du fortælle, det er mig. Ja. Må jeg se, om det lever op til, om det er vildere end Sonny. Jeg var dernede sidste år, så... Det fanger lidt i øvne tidspunkt. Kan du have held og lykke med det? Tak. Se, nu har vi fire piger, og det er virkelig nogle af Nykøbings flotteste tøser. Er I fra Nykøbing? Nej. Der har jeg dummet mig allerede nu. Man kan jo ikke se, hvor de er fra. Hvor kommer I fra? Saxkøbing. Jylland. Saxkøbing, Jylland. Det er let og værd. Sisse, vi kan lige så godt gå i krig med dig. Hvorfor står du Marienlyst? Det er fordi, at jeg arbejder dernede. Hvad laver du? Det er sådan en Sunny Beats-model dernede. Ja, jeg er bartender på Café Klein. Ja, hvordan opfører drengene sådan et kom dernede? Rigtig dejligt tosse. Ja. Har du været ude for, at farmor var nede for at hente deres børn? Ja, mange gange. En ordentlig brændert? Ja, også det. Okay. Sig mig, Marienlyst, I love Marienlyst, det er du også vild med, men du kommer fra Jylland, ikke? Jeg kommer fra Jylland af, ja. Det kan jeg ikke høre på dig, men det er jo smukt. Jeg kommer også op rigtig hernede fra, men jeg flyttede til Jylland. Nå, du kommer herfra. Du har blod i årene hernede. Men du skal ned og dyrke det her. Du er taget helt fra Jylland og hertil. Simpelthen for at holde ferie på Marienlyst. Ja. Hvad kigger du efter, når du ser på drenge? Altså, nu står de og maler sig drengene herovre. Der er Superman, der er Spiderman, der er alle dem der. Og vi så, at de også malede den dernede. Jeg ved ikke, hvorfor de gør det. Nej, det skal jeg så heller ikke kunne svare på. Hvad er sin lyst? Men, når du kigger på drenge, hvad kigger du så på? Jamen, de skal bare se søde ud. Altså, jeg ved det ikke. Er det Hulk-modellen eller Superman-modellen? Nej, en god numse er en god overkrop. Superman har jo meget god overkrop derovre. Ja, jeg har ikke noget at kigge så meget på dem endnu, men det kan være, det kommer. Han kommer reddende, måske. Sig mig, du er også med her i år. Har du været med tidligere? Nej, det har jeg ikke. Det er første gang, så det bliver spændende. Du ved ikke, hvad der går ud på? Jeg ved overhovedet ikke, hvad jeg går ind til, men... Nogle af drengene har lejet sommerhus med swimmingpool og sauna, og de har lovet, at 10 piger kan flytte med dem i nat. Hvad skal til en overnatning? Ej, jeg tror ikke lige, at det bliver noget for mig. Men, du har en kæreste derhjemme eller sådan noget? Nej, det hvad? En kæreste? Du har en kæreste? Nej, så heldig er jeg dog ikke. Nå. Men efter i aften har jeg. Men når nu det går helt galt for os, og I går virkelig til den, så lægger vi nu ud på YouTube i 5 år. Hvad siger du til det? Hvad lægger I ud på YouTube? Det her, hvor du snakker alt det der. Oha, jamen det skal nok blive spændende. Og når du bliver rigtig fuld og kravler rundt, det viser vi også. Ja, ej, det er så fuld, tror jeg ikke, jeg bliver. Kommer Superman og redder dig. Ja, det må vi håbe. Du ser så mild ud. Det er første gang, du er med. Er det ikke rigtigt? Det er det i hvert fald, ja. Passerne, er det første gang? Det er det. Du er i røde kinderne. Det er, fordi jeg har været ude i solen. Og solen skinner også rigtig fint. Men har du set de flotte drenge, der er med?
Altså ikke ret mange endnu. De fleste af det er jo piger, synes jeg, man sådan kan se. Men jeg kan godt se, de maler sig derovre. De har jo trænet. Ja. Drengene over kroppen, ja, og under kroppen. De har trænet det hele, ikke? Ja. Okay. Jamen det glæder du dig? Glæder du dig? Ja. Ja. Okay, det er godt. Held og lykke med det, piger. Så vinker til kameraet. Ja, ja. Kasper og Mike, sig mig, I kører rundt i en rigtig flot bil. I skal ned til ikke sådan bil. Hvad er det? Marinlyst. Men Marinlyst, det er jo kendt for at være meget værre end sådan bil. Så er det ikke rigtigt? Jo, stort set. Især når vi kommer. Ja. Det stikker helt af, fuldstændig. Men du har scorebriller på. Ja, det synes jeg. Det er fordi, der så har jeg ikke nogen promille på, når jeg er dem på. Sig mig, Mike, kan du holde ham ud? Nej, men jeg prøver. Ja, det tror du. Sig mig, piger, I kender jo alle drengene. Er de til at styre? Nej, de er sgu ikke altid til at styre. Ja. Når I nu får nogle bajer i løbet af aften, hvordan går det så, tror du? Det går galt. Ja. Hvad siger du? Jeg tror, de bliver helt ustyrlige. Så. Men, så de bliver ikke til at styre? Nej. Okay. Men nu skal jeg høre. Har I også lejet sommerhus med sauna og alt det der til pigerne? Ej, for guds skyld. Lad prøve at se vores vogn, der er spag oppe på. Der er spag og helt over. I har taget spag med. Er det jer? Det er op, ja. Skal du op i spagen? Ja, det har jeg da regnet. Okay, vi kommer og filmer. Kan I have det godt alle sammen? Hej, hej. Det er godt. Peter? Ja? Hvad betyder det? SWAT. Og mere præcis hedder faktisk ikke. Jamen, vi er de super vanskelige amatør-team. Er det noget, du har fundet på? Nej. Og det er en rigtig, det er en ægte vare. Men du har været i USA, du har været med på det der og det set det. Det er nemlig. Ja. Altså, vi har fået kursus, og vi har lært, hvordan man skal rulle, og hvordan man skal undvige ting og sådan noget, når det bliver mega farligt. Altså, vi må gerne lyve lidt, det går ikke så meget her, vel? Men du er redningsmanden i dag. Yes. Jeg er meget bedre end alle de andre, tror jeg. Hvem er teamlederne her? Det tror vi er Peter. Ja, det. De siger, det er dig. Nej, vi tror, det er Peter. Det er Peter. Peter. Der. Der har vi. Ej, det er rigtigt. Peter, du er teamleder. Ja. Hvad går det ud på i dag? I dag, ikke, der går det ud på, at vi skal sole os og hygge os, og så skal vi være lidt farlige mod nogle af de andre også. Vi skal også lige holde øje med de andre, om der sker noget jo. Du kan ikke sole dig meget i den uniform der? Det har jeg gjort hele ugen jo. Så nu er vi klar til at give den gas. Og i aften nede på strandbredden, hvad så? Ja, det, hvad der sker dernede, det ved jeg ikke. Så er der nøgenløb, har jeg hørt. Ja, og der har jeg hørt min kammerat Morten deltage. Morten, du deltager i nøgenløbet? Nej, det gør jeg nok ikke, men jeg vil godt kigge på. Men hvad med de gamle? Kigger de på, tror du? Ja, det gør de sikkert. Har du nogensinde været i Sunny Beach? Ja, har jeg været, ja. Sig mig, er det dig med IKEA-reklamen? Nej, det er det ikke. Det kender jeg ikke noget til. Hvordan var det dernede? Hvad er det værste, du har set dernede? Det værste, jeg har set? Og, men altså, det er nogen, der bare har smidt hele lortet på en bar. Der står og danser på baren. Det går vildt for sig dernede. Men det går også vildt for sig her. Det gør det. Ja. Men skulle det være værre? De siger, det værre, det her. Det her? Ja. Jeg har hørt folk sige, hvad skal man med Sunny Beach, når man har beachwalk? Ja. Og det er ikke rigtigt, at pigerne er meget flotter herhjemme, ikke? Jo. Ja. Sig mig, piger, I er sådan nogle af de kønne piger. I ser farlige ud med pistol og øl, ikke? Ja, selvfølgelig. Ja. Altså, vi bliver jo nødt til at sætte alle mændene lidt på plads. Vi kan ikke være engle hele tiden, jo. Nej. I skal ud og kigge på drenge i dag. Ja. Og hvad kigger I efter? Om de ser søde ud, deres øjne, og om de smiler pænt. Men vi har solbriller på, ligesom jeg kan det være svært, ikke? Ja, det er rent nok. Det er rent nok. Så er helst ikke for fulde. Men du må gerne tage solbriller af dem og finde deres identitet og CPR-nummer, er det ikke rigtigt? Jo, ja. Det bliver nok noget den stil. Hvad er dit bedste våben i dag? Det må være du er godt udrustet. Det må være charmen. Ja. Der er håndjern, der er skilte, der er køle og alt det der. Ved du hvad, er det en vandpistol? Nej. Der kommer ikke meget vand ud af den der, tror jeg. Okay, kan I have det godt, piger, og pas godt på. Hej. Hej. Andreas, hvad skal du se i dag? Det ved jeg ikke. Det er første gang, jeg er her, så jeg forventer at se rumvæsener og en masse andet. Andreas, du aner ikke, hvad du går ind til? Nej, overhovedet ikke. Smukke damer, og jeg ved ikke hvad, der rækker med rumpen. Ja, det håber jeg da. Har du hørt om Sunny Beach? Om Sunny Beach? Ja, det har jeg hørt om. Hvad har du hørt om det? Ja, det minder meget om det her. Det er værre. Jeg advarer dig. Okay. Andreas, held og lykke med det. Jamen. Godt. Sebastian, hvad er der gang i? Ved de gamle det der? Ja, det ved de, ja. De er fuldt klar over, hvad vi laver. Hvad er det, du er i gang med? Jamen, vi har lavet et tema til det her beachwalk, der hedder sædbank. Og ja, vi har piller med, og vi har sæde med selvfølgelig.
i god dansk. Altså pillerne, det vil sige Viagra? Nej, ja, det vil sige Viagra og, hvad kan man sige, ægløsningsmidler og sådan nogle forskellige piller, som man kan bruge til det hele. Hele klinikken er sat op omkring sædbanktema, ja. Ja. Okay, og I går til den, det var ikke så længe før I går i aktion? Nej, det gør det ikke, nej. Ja, så må vi se, om vi kan få delt noget ud. Der er jo mange piger her, jo, så det kan være, der er nogen, der skal insemineres, ja, i dag. Du har pigerne bag ved dig. Ja. Jeg skal lige høre, Anne-Sophie, hvad er der gang i? Undskyld, hvad? Hvad er der gang i? Hvad er der gang i? Der er gang i den. Der er bare gang i den. Anne-Sophie, du har det rigtige sygeplejerske på. Er du sygeplejerske? Nej, det er jeg ikke. Min mor er sygeplejerske. Du har lånt morsten. Ja. Det er jo også rigtig godt, for ligner, ja, du er en rigtig en. Ja, hvad skal du lave i aften? Jeg skal bare have det sjovt sammen med mine venner og mange andre folk, som jeg støder på. Ja, og du er ikke røde kenderne. Det er noget med sædbank. Ja, og det er jo et tabu, som I vil nedbryde, ikke? Jo, så ja, derfor er jeg lidt rød i kenderne, ja, lige. Er der nogen af jer, der har været på Sunny Beach nogensinde? Aldrig. Nej. Heller ikke. Men det er værre, meget værre. Det har du hørt, Anne-Sophie, ikke? Jo, det har jeg. Ja. Og du tør godt være med hele vejen? Jeg tør. Jeg tager den hele vejen. Også ned i vandet. Skal du drikke noget i aften? Nej, jeg drikker ikke. Okay. Som den eneste. Sig mig, Leila. Leila, du går til den. Du har glædet dig til dagen her i dag. Det har jeg helt sikkert. Det var Sebastian, der inspirerede os til at komme i dag. Ja. Sebastian, har han lukket jer til det her? Det er Sebastian. Ja. Ja. Det er Sebastian, der har fået alle os med. Nu bliver du rød i kinderne. Hvordan kan det være? Ja, det ved jeg ikke. Men det er kamera, der står på, ikke? Ja, ja. Mette Marie. Ja. Det er et godt navn. Mette Marie, det er jo et meget kendt navn. Du er kendt hernede. Vi er kendt her. Jeg har kun været kendt hernede på de her kanter i 2 år, siden jeg lærte Sebastian at kende. Men ellers så er jeg slet ikke fra Falster eller noget. Sebastian er jo den slemme type der, ikke? Jo, han er en værre en. Ja. Han er en værre en. Er han en værre en? Det kan vi godt skrive på. Ja. Hvad kan Sebastian? Kan han hypnotisere her eller noget? Jamen, Sebastian, han har bare en måde med damerne, som bare gør, at vi er 3 damer, der gerne vil møde op i hans følge. Jeg hørte, at Sebastian har nogle kvindevækker. Har I ikke fået sådan nogen? Ikke endnu. Vi glæder os meget til det. Ja, vi ser frem til det. Karina og Charlotte, I er lige nogle rigtige soldater. I skal ud og gemme jer godt i marken. Ja, det skal vi. Hvorfor er I med her? For at drikke stive og have det sjovt. Drikke stive? Ja, og så jeg kommer fra København, så er det jo en god mulighed for at komme ned og hygge sig. København er vist nogle værre, nogle af det, ikke? Nej, sådan en dag som i dag jo, men det tror jeg alle er. Men det sker altid ude på landet. Er det udkants Danmark, det her? Ja, det er udkants Danmark. Det vil du ikke finde dig i, ikke? Nej. Det er jo men det er her, det sker. Ja, det er. Og hvad med Sunny Beach eller det her? Hvad er bedst? Jeg har ikke været på Sunny Beach, så jeg tror, det er bedst. Ja, jeg siger okay. Også det her. Nu skal vi ud og kigge på drenge. Hvad kigger I på? Er det overskæg eller hvad? Ja, det kunne det godt være. Mm. Den dag som i dag. Ja. Og du tænker? Flot numse. Vil ikke gøre noget. Jeg ved ikke, om man kan se så meget altså i dag. En flot numse, som strammer nogen. Det er smalt om røven og det hele. Ja, det vil ja. Ikke gøre noget i hvert fald. Men i dag spiser de jo meget popcorn og soft ice. De bliver tykkere og tykkere. Det er ikke din type, vel? Nej, men nu forbrænder de det ved den her gåtur. Ja. Så er det okay i dag. Ja. Så alle drenge, de må ikke spise alle de der fedende sager, vel? Ja. Hvordan kender man en munk? Det gør man på, at han ikke har underbukser på. Og du har ikke underbukser på? Nej, sådan er det jo i dag. Men hvor kommer det fra? Vi kommer fra, var det Klostrup i dag? Klostrup i dag. Klostrup i dag. Ja. Altså Ishøj, Klostrup, alt det der, det område der. Det område, Vestegnen. Ja. Men det er noget med nøgenbadning ude på Ishøj Strand? Nej, det er nøgenbadning på Marieløs Strand. Ja, og du har heller ikke underbukser på? Det går ikke drømme om. Er det rigtigt? Fuldt det. Okay, vi sparer os for synet. Ja. Sig mig, du har sådan en bedekæde på. Ja, man er jo kristen. Ja. Og ordentligt kors. Ja, ja. Men jeg synes, korset hænger langt nede. Ja, men det er fordi, jeg er så lav. Det er de hellige ædler dele. Når jeg er noget højere, så er det hængt højere op, jo. Ja, ja. Ja. Sig mig, hvad glæder du dig til i dag? Glæder mig til, at det her vejr, det er så lige så godt. Ja. Og så bare ned og gå dernede og få noget koldt drik, og så kan man også kigge på, det gode vejr. Alle tøsbibørnene, de er jo også dejligt klædt på, jo. Og ud og kigge på damer, er det ikke rigtigt? Jo, det er helt rigtigt. Ja. Har du set nogle gode damer allerede nu? Jamen, vi holder øjnene åbne. Der er nogen, der skal op i bassinet og op på bilen, det der svømmingpuglen. Ja, jeg har godt lige set det. Hvad med dig, uden bukser på? Ej, det må vi tage til den tid. Nu må vi lige se, hvordan det går, ikke også? Okay. Vi spørger drengene okay, nu. Okay, drej I helt bare indenunder? Ja, næsten. Men kan I så ikke lige hive lidt op, så vi kan se, om I er helt bare indenunder? Det
først ned på tagbanen. Men hvis vi nu gør det for jer. Okay, nu Pia. På ordet. Jeg skal lige høre, Pia. Okay. Drenge, hvad, I har hørt om munke, ikke har bukser på. Ja. De har kjoler på. Ja. Tror du også, præster har det på samme måde? Ja, det tror jeg. Men jeg tror bare ikke, præster, de rigtig har noget. Og det er derfor, det er vigtigt for dem, at det skal være meget langt, fordi de sådan er bange for, sådan, at folk skal opdage, at de faktisk ikke har noget. Og det er jo faktisk sundt for dem. Men munkene, de har lovet at vise det senere ude på stranden. Ej, det er allerede ved travbanen jo. Ja. De tør ikke vise, de har ikke en skide mand i noget det, det I er med til her, det er jo værre end Sunny Beats, har jeg hørt. Er det rigtigt? Nej, det tror jeg ikke. Har du været på Sunny Beach? Hvad er Sunny Beach? Hvem er Sunny Beach? Det er der, hvor far og mor forbyder en og henter en hjem fra ferie. Jeg Sunny tror heller ikke, mor er glad for jer. Men ved du hvad? Jeg ville synes, det var fedt, hvis min mor tog med på Sunny Beach. Er det det, du, er det det, du mener? Hvor gammel er mor, så kommer jeg. Nej, jeg skal høre jer så. Jeg forstår det ikke rigtigt. Glæder jeg jer til i dag? Glæder jeg altså. Vi var glade os mega meget. Jeg glæder mig mega meget. Jeg var op halv syv i morges. Jeg har været halv syv. Bare for at glæde mig. Ja. Tak skal I have, piger. Held og lykke. Hej. Er det krammepigerne? Ja. Yeah. Men hvordan ser det ud, når pigerne krammer jer? Kan I ikke prøve at kramme drengene en gang? Nej, vi skal kramme. Sig mig i gang. Krammepiger, hvor kommer det fra? Jamen, vi kommer fra Nykøbing. Jamen, krammepige-symbolet, hvor kommer det fra? Jamen, det er, fordi vi elsker at kramme folk. Vi skal vise vores kærlighed, og det er vi nødt til i dagens Danmark, fordi vi er så onde ved hinanden, så vi er simpelthen nødt til at vise, at vi vil kramme hinanden. Vi krammer. Totalt. Okay. Vi smurrer dine løb. Vi giver det til. Og du også lige at være en krammepige. Ja. Hvad er det for et plaster, du har på der? Jamen, ja, det her. Ja, det er krammeplaster. Jamen, det er meningen. Det er, fordi det krammer, man får af at kramme. Ja. Præcis. Ja, det vil sige, når folk har smykker på, får man, små skrammer. Ja. Og ved du hvad, vi bliver simpelthen nødt til, fordi vi mennesker den der dag, vi er dårlige til at give hinanden et kram. Ja. Så vi giver hinanden alle sammen et kram. Ja. Vi bliver nødt til at vise det. Vi bliver nødt til at vise, hvordan det er. Åh, vi elsker at kramme. Vi elsker det. Sig mig, drenge, hvordan er det at blive omfavnet sådan? Det er jo ikke hverdag, vel? Det er dejligt. Ja. Det er dejligt. Skønt. Masser af kærlighed. Det er det, vi alle sammen skal ud med. Altså, kærlighed og kram. Det er sagen. Det er vejen frem. Held og lykke med det. Og det er vejen frem, og jeg takker herfra nu. Det er vejen frem. Og det mener du også. Det er det. Yes. Og tak for det. Og vi giver vi krammer. Ja, så vi kan. Ja. Tusind dage med pigerne. Hvad er det for noget? Jamen, vi skulle have et fælles tema, og så blev det simpelthen tusind vand i år. Du ser jo godt ud med de rigtige solbriller. Ja, dem fandt jeg hjemme hos mormor. Jeg bestilte hjemme fra Paris. For at det skulle være de rigtige solbriller. Ja. Nå, I har købt den nede i Paris? Ja, lige præcis. Men drenge uden solbriller, er de ikke seje? Nej, det er ikke. Hvad synes du, hvordan skal solbrillemoden være i år? Solbrillen, sådan her. Store. Ja. Men det er sådan noget, du kan kigge sidelæns? Ja. Vil du sige, når du møder nogle flotte fyre, så kan du lige sådan dreje øjnene helt rundt? Ja, så kan de ikke se, man glor. Hvad hedder du? Tine. Signe, hedder du ikke? Tine. Signe. Jeg hører ikke så godt, det derfor. Signe, sig mig en gang, du er med i år. Ja. Ved familien det? Ja. Min mor og far kommer og står til heroppe og giver os noget mad og står senere. Så. Har de givet dig gode råd med på vejen? Nej. De ved, at jeg nok godt kan klare mig selv. Så. I aften så er der gang i den nede på badestranden. Og munkerne har lovet at smide tøj, de har ingen bukser på. Jeg tror, I kommer på stranden i aften, så. Nu må vi se. Men marinlyst, der sker jo altid noget med marinlyst. Ja, det gør der. Det er dejligt. Ja. Du siger ja, det gør der. Du har prøvet før? Ja, for også med sidste år. Hvad skete der sidste år? Det ved jeg ikke. Jeg tror, vi gik lidt døde, når vi kom ned til lysten. Okay, kan I vinke til fotografen? Olsenbandet tema, kælder og have, det er lige, hvad I godt kan lide. Det er det. Olsenbanden, det er nostalgi, og det er bare fest og farver. Men Herve, han skyder med dynamit og det hele. Er I ikke bange? Nej. Ikke sådan rigtigt. Så får vi sgu da et knald. Det gør vi sgu. Altså et knald med, det er ikke sådan et bits, vi skal ud på, vel? Nej. Det er værre. Det er værre, det her. Ja. Har I prøvet det før? Var I med sidste gang? Ja, vi var med sidste år. Der var vi sømændene. Så hele temaet, det var sømænd. Var der mange, der blev gravide sidste år? Nej. Har du hørt rygterne? Nej, du. 17 piger blev gravide sidste år. 17 piger? Ja. Hold kæft, mand. Så falder børnetallet ikke lige i forløbet. Nej, det gør det ikke. Sig mig, hvordan er det at være klædt ud her?
Ja, det er lidt sjovt. Ja. Ja. Men du ligner også den rigtige punkt. Ja, jeg er jo kæld jo, så det er jo sådan lidt meget sjovt. Men det er jo lidt af en mave, du har fået på der. Ja, men sådan ser kæld jo ud. Han er sådan meget henover. Er den ægte? Er den ægte? Ja, det er den. Der er ikke noget i den. Tror I, den er ægte? Ja. Der er lidt om det. Vi kan prøve at mærke. Ja, ja, den er ægte. Den er ægte. Sig mig, Have. Hvornår skyder du dynamit? Gør det nede på stranden? Ja, vi springer det hele i luften. Men du har så meget plaster på, der, det er gået helt galt ja, for dig. Ja, men det er det jo, og trøjen, der er huller i trøjen, og det er, men sådan er det med dynamit har jo. Har du nogensinde løbet for livet? Nej, vi bliver jo stående jo. Jamen, er lunden er for kort? Ja, nej. De siger, at du har en kort lunde. Nej, det passer ikke. Men det siger pigerne. Nå, okay. Har han ikke en kort lunde? Det ser sådan lidt ud, som om den er lidt kort. Der er noget om det. Held og lykke med det knaldfyrkeri i aften. Jo, tak. Tak for det. Vi vil gerne lige sige noget mere. For, ja, du må gerne sige noget mere. Det lover dig. Du får et minuts saletid nu. Okay. Olsenbanden tager skraldet. Det er der altså ikke nogen film, der hedder, men det gør Olsenbanden her. Og vi sørger for at samle skrald op efter den her beachwalk. Det er jo lidt af en opgave. Skal du også gå ud og samle? Ja. Det er hårdt arbejde, Pia, men det er godt for ryggen. Det er godt for ryggen. Det er den nemlig. Kan I råbe højt? Det kan jeg i hvert fald! Jamen, hvor farligt er det? Kan vi høre det rigtigt? Ja! Okay, jeg siger, hvad får jeg til 1987? Hvad betyder det? Jamen, det er vores årstal. Det vil sige, det er fangenummeret, ja. Det er fangenummer. Nå, de fangenummer. Ja. Og du har 1984. Hvem er den farligste af jer fire? Joe. Det er Joe. Det er det. Hvorfor? Hvad har du lavet af farlige ting? Oh, ja. Jeg tror, jeg har gjort 17 kvinder gravide sidste år til beachwalk. Hvad går det efter, når du kigger på pigerne? Nu er der mange flotte piger med i dag. Ved du hvad? Når jeg har drukket en flaske Morgan, så kan jeg ikke se alligevel. Så er det lige meget. Ja, og du har ikke taget en Viagra i dag? Nej, det er ikke nødvendigt. Men jeg ved, at han har problemer, så han har... Du har problemer, har du taget en Viagra i dag? Altså, vi har pillerne med i vognen der, så når vi når lidt længere dernede, og vi har fået de første 100 skud, så kører vi Viagraen, og så kører vi på. Du må da ikke tage fejl af pillerne. Er de blå eller grønne? Ja, vi skal jo gøre farve der. De skal bare virke. Har du hørt rygterne om, hvor mange piger, der blev gravid sidste år? Så vidt jeg ved, så var det 17. Jeg tror nok, fordelt på os fire, så har vi været nok ved en... Og du er en af dem måske? Fire stykker. Nej, ja, vi delte faktisk. Ja. Så... Vi delte lige lidt. Ham i år, han fik kun 3, men han er også yngste mand. Hvad siger du til det? Jamen, det er sådan, at være den yngste. Altså. Der er ikke noget at gøre. De store, de tager først, og jeg må sidde tilbage med skraldet, sagt pænt. Sige manden, han er heller ikke græsen. Det er sgu lige meget, om det er han eller hvem der. Så står han. Ja, hvad glæder jeg mest til i aften? Jamen, umiddelbart så glæder jeg mig til at gå med alle de her flotte mennesker, og så til at drikke os helt ned. Det er vores plan i hvert fald. Kan I konkurrere med munkerne? De har ingen bukser på. Jamen, det kan vi da. Det er genialt, det vi har lavet. Så og selvfølgelig... I heller ikke underbukser ind under? Nej, det er overvurderet. Det kommer senere. Når I kommer anden omgang, så ser I lort. Okay, vi mødes i aften. Hvorfor? Hvad kigger I på? Masser af bukserne. De der millifyrer der. Hvem er simpelthen? Drengene, de er efter jer. Hvordan kan det være? Ja, fordi de er så flotte jo. De håber altså, prøv da at se det tøj, vi har på jo. Kan vi vifte lidt med skørterne der? Selvfølgelig. Hey, så skal lige høre dig. Du er supermanden. Jeg er supermanden her. Hvad drikker du? En hemmelig drik? Det her, det er vodka, og så er det Ribena. 12 liter vand skal den blandes op med. Jeg har valgt vodka. Der er jo centimeter i den der. Der er det hele i den her. Du går ikke koldt. Hvis du drikker den her, så kan du løbe hele vejen til Marienlyst. Og du vender det her løb her. Det vender du uden tvivl. Pigerne siger, at den går lige ned i kuglerne. Det skal jeg ikke kunne sige noget om, men du kan se, det virker jo. Du kan se, det virker. Var det bare noget, du sagde før? Nej. Vi er glade for at skulle have dem med hjem. Ja. Der var en masse piger, der blev gravid sidste år. Er I en af de nye, der skal være gravid? Sådan, Heidi! Der var den! Kan du ikke, Stinker, komme herned og sætte dig foran pigerne?
Ja, du skal lige hernede. Hvor er det kæresten? Nå, nå. Du har taget kæresten med. Du griner. Han gør det her et forsøg, men der er lang vej nu. Ja. Formålet er, at han skal forsørge mig. Det klarer han ikke helt endnu. Hvor mange øl skal du drikke i dag? Jeg skal ikke drikke, men jeg regner med at vinde løbet. Du vinder løbet. Pia, hvordan I glæder jer til i dag, ikke? Jo, det gør vi. Vi vinker os. Og vi er bare nogle lækre køer. Jeg synes, at der er ikke mælk. Der er ikke mælk i. Ej, der er sgu ikke. De hænger lidt, de der bærter der. Men det er bedre end ingenting, ikke? Vi kan malkes. Jeg skal høre, I kan malkes. Ja. Hvad vil det sige, I kan malkes? Det koster 20 kroner, men de får også en liter mælk for det. Men sædbanken er hernede, men det har jo ikke noget, hvad jeg gør. Nej. Vi leverer andre varer. Hvad er jeres mælk? Smager godt? Ja, den er økologisk. Fairtrade. Ben & Jerry's nye... Hvad med Ymer? Jamen Ymer? Ej, det hænger godt lidt, men... Men det er der. Det er der, og det er klart til at blive malket. Og så skal jeg høre dig. Du hedder A34, ikke? A38, ja. Jeg skulle bare høre, om du var fuld. Jamen, det er jeg ikke nu. Det bliver du senere. Ja, forhåbentlig. Ja. Skal jeg være med til en øjenløb i aften? Det skal jeg ikke, nej. Ingen øjenløb? Altså, det er okay. Altså, køkken har pels, ikke? Ja. Vi er jo faktisk nøgne nu. Ja, det er vi faktisk. I har heller ikke tøjet på ind under. Ligesom munkerne, de har ikke underbukser på. Det er der ingen, der ved. Det finder vi ud af senere, hvad der sker. Okay. Er der nogen, der er der med ved til Sunny Beach? Nej, det har vi ikke. Ja. Men I har hørt om det. Du har været med. Sunny Beach. Sig mig, er det rigtigt, at det her det er værre end Sunny Beach? Ja, lysten er Danmarks Sunny Beach. Det er måske ikke så vildt endnu, men det bliver det, når køerne kommer på græs. Okay. Så danser vi os i morgen. Sofie, du drikker dig mod til nu. Det gør jeg i hvert fald. Hvorfor? Jeg forbereder mig på, at jeg skal tisse i græsset. Du skal ud og tisse i græsset. Ja. Men hvad, der er så mange, der har de her GoPro-kamera 3 i HD, de filmer der måske og lægger ud på nettet. Nå, det vidste jeg ikke. Så må du holde den lidt længere, eller gå dybere ind i skoven. Det må jeg heller. Jeg skal høre, hvad glæder jeg til her? Jamen, jeg glæder mig til, at vi kommer godt derud, og jeg begynder at blive godt fuld, og så håber jeg, at vores øl kan holde sig kold. Ja. Det er sådan set det vigtigste, og så... Du er en rigtig sørøver, en rigtig sørøver næse. Da vi havde nogle piger før herovre, de sagde, at du havde en flot næse. Hvor var de henne, siger du? Det var køerne. Nå. Ja. De sagde, at du havde en rigtig næse, og den ville være dyr, hvis man skulle købe den. Ja, meget. Men du har fået den af de gamle farmor, ikke? Nej, jeg har selv betalt den. Det var meget dyrt. Hele børneopsparingen røg. Ja, der røg børneopsparingen. Tror du på det, at den siger? Han har en lang næse, så det ved man jo ikke. Ja. Julie? Du er klædt rigtigt ud, og du viser det hele, og du har ikke købt de der vapser der, det kan jeg se. Nej, det har jeg ikke. De er skubbet godt op til aften. Det er den ikke, det var. Ja. Det er godt. Sig mig, var du med sidste år? Det var i hvert fald, som tiroler. Ja. Hvad siger rygterne sidste år? Jeg går ikke op i de rygter der, så jeg hørte ikke, hvad der blev sagt sidste år. Men kan du huske, hvad der skete sidste år? Jeg kan ikke huske noget som helst fra sidste år. En tiroler, så der er øl, så er vi ude. Men der er noget med, du stod ude og skulle have en taxi. Der kom ikke nogen taxi. Nej. Jeg håber, det har sat flere ind i år, end de andre år. Så kom de gamle og redde dig. Nej, må jeg gå tilbage igen. Nå, er det rigtigt? Nej, det var forfærdeligt. Du glæder dig i aften? Det gør jeg i hvert fald. Det er godt. Men det er en lang god tur. Det er det, men vi klarer den nok. Vi har øl nok med. Hvis pigerne ikke kan gå turen, så løfter du dem? Selvfølgelig gør jeg det. Ellers så må vi lave et plads til dem. Han er kaptajn, så er der nødt til at sejle os i den der. Må ikke vi kan... Hvor mange øl har I med i dag? Har vi talt dem? Og... Rimelig mange. Helt vildt mange. Okay, og vi skal lige se. Og pistoler og det hele der. Altså, vi har fyldt den godt op med is, og... Det er altså stærke varer, det der. Jo. Det skal ikke mange. Held og lykke med det. Jeg skal lige høre, hvad er der gang i her? Hvad sker der? Der sker faktisk ikke særlig meget. Vi skal vel snart afsted.
Du er optaget på politiskolen i år, har jeg hørt. Ja, det er jeg. Ja. Ja. Er det en Nykøbing Falster politien? Nej, det er faktisk København, men jeg er lidt, jeg kommer uden bys i dag. Så du øver dig lidt i dag og slå med den der? Yes, ja. Det går faktisk ret godt allerede. Det er godt. Du blev udstationeret på Nørrebro, vil jeg tro. Du ser sej ud. Ja, jeg også. Jo. Det er ret lækkert. Sig mig, hvad med dig? Jamen, vi går på skole sammen. Vi går på skole sammen. Ja. Altså, der har vi nogle rigtige tiptjenter, der kommer her nu. Ja, ja. Nørrebros gadepatrulje. Det er Lundtoftegade specielt, vi er indenfor. Det lyder farligt. Det tør godt. Vi er fuldstændig bevæbnet med skudsikre veste og peberspray og det hele. Hvad siger du? Du skal passe på. Vi skal passe på. Sig mig, det er Lundtoftegade-patrulje, den derovre. Ja. Vi er optaget politiets korps. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Det er ikke noget, det bare siger. Du ved godt, som politibetjent, så skal du være meget seriøs, ikke? Ja. Og det er vi. Du hedder Blondie. Nej, det gør jeg ikke. Politibetjenten Blondie, det er de alle sammen. Nej. Nå, hvorfor siger du nej? Fordi det hedder jeg ikke. Jeg er ikke nogen Blondie. Hvad er det så? Ja, så skal der være krøltop, hvis det er. Man skal bruge mit hår til at navne. Men vi kalder hende Forret. Nå, hvad skal I lave i dag? Hvad skal I lave i dag? Ja, vi skal holde øje med, at folk opfører sig ordentligt, og at de går på række, og at de ikke smider deres affald bare på vejen, så de sørger for at samle det op. Og hvis de smider deres affald, så slår du dem, eller du skyder dem? Jeg skyder dem, og så putter jeg dem ned i min nettopose. Det kan også være, at vi slår med en lille bitte lille... Ja. Er noget med, at I har malerbomber med og smider efter dem, hvis de ikke opfører sig ordentligt? Nej, sådan noget bruger vi ikke mere. Det gør I ikke. Nej. Men det glæder jeg. Det gør vi. Skal I være fulde i dag? Nej, jeg skal holde orden. Josefine? Ja. Rødhætte? Ja, rødhætte. Det er lige tre rødhætter. Simpelthen, det er vi. Er vi ikke flotte? Hvorfor? Vi skal til bedstemor! Ja, men store stykke uld. Der venter I på et store stykke uld. Ja, men det er også et busken. Ja, ja. Vi har ikke fundet ham endnu. Men kan I godt lide det der at blive overfaldet af en eller anden store stykke uld? Ja. De er så bløde. Ja, forberedt. Kan I forsvare jer? Ja, det kan vi. Psykologi eller våben? Psykologi. Ja, det bliver psykisk terror. Ja, psykisk terror. Ja. Og hvis nu at der virkelig kommer den store stykke ud, kommer, hvad gør I så? Springer på ham i gruppen. Jamen, en holder, en slår, og en kører psykisk, tror jeg. Ja, det er det. Så det er godt team. Det er godt team. Kan vi ikke tage på krav? Kan I godt? Anlægsgartner. Det vil sige, at man kan få fat på jer. Ja, man altid få fat. Det er faktisk firma, sådan kører det. Ja. Så I ligger med bare røv i ude i haven? Altid. Vi har altid bare røv. Vi laver de gode fliser. Og så ligger vi derude med bare røv bagefter. Er de unge eller ældre kvinder, der bruger jer som anlægsgartner? Jamen altså både de unge mænd og de unge kvinder. Også ældre. Vi kan det hele, ikke også? Ja, du er også med. Jamen jeg er bare hjælp med hånd en gang imellem. Har du været ude at plukke jordbær nogensinde? Der må jeg så melde nej der. Rygterne siger, du plukker jordbær i weekenden. Nå, jamen det kan vi da godt arrangere, hvis det er det. Plukker masser af værre. Ja, masser af værre. Bitsfork 2013 er nu skudt i gang, og alle er iklædt og klar til dagens vilde tur. Så selv deltagerne i Tour de France er frustreret over ikke at være med. Vi har observeret mange bekymrede forældre, som har fyldt tanken op for at snige sig ind på turen for at gense deres kære unge iklædt opdragelsen hjemmefra. Politiet har hørt om den tiltagende tilslutning til Bitsfork 2013 til Marienlyst og håber, at det nye politiforlig giver flere betjente til næste år. I Trafikradioen lød ordene som: Du lytter til Danmarks Radio. Vi advarer færdtrafikanterne om kødannelser op til 14 km, og det sker før Nykøbing Falster, altså mod Gasser. Så alle færgetræf er nu et stort kaos, og der blev meddelt på engelsk, tysk og dansk, så alle kunne forstå det. Men trafikanterne fik så alligevel en stor oplevelse, når de mødte deltagerne fra turen. Så velkommen til TV News Danmark, som en af de mange nye medier i Danmark under den internationale TV News pres i Berlin, som i fremtiden giver danskerne deres medieoplevelse via internettets farver ny verden. Altså, det gamle kabel-TV og danske lokalaviser vil i fremtiden gå mediedøden i møde og helt forsvinde til fordel for medieoplysninger via internettet, hvor man kan se det, når man har lyst. Hvor blev TV2 Øst af, som ikke kunne dække denne store begivenhed, som har meget stor betydning for Nykøbing Falster og dette område? TV News Press gik derfor på gaden og spurgte folk i Nykøbing Falster, som siger, at TV2 Øst ikke interesserer sig meget for Nykøbing Falster, desværre.
Til gengæld har de tyske tv-stationer opfordret Team News Danmark om at filme Beachwalk 2013, som har meget stor interesse for de tyske turister. Vi forventer, at Beachwalk om få år vil overstige et par tusinde deltagere, så velkommen til Beachwalk 2013. Hvorfor er I her? Vi skal holde øje ved børnene, jo. Og det er jeres børn, der med? Ja, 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 ja. Okay. Vi er bekymrede forældre. Meget bekymrede. Du er klædt ud? Ja, ja. Nej, men det er jo forfald ind i mængden. Ja. Nej, vi er meget bekymrede. Har de nu væske nok? Nu kommer det. Kan I kende jeres børn om lidt? Ja, der er ikke lige nu. Ja. Hvad frygter I mest? Der sker med jeres børn? Ej, det er Moster, han bliver ikke sur. De bliver ikke sure. Nej, nej. De vil elske os, når de ser os. Nå, det er godt. Okay, nu vinker jeg til bilisterne. Kan vi gøre det? Gør vi. Det er godt. Hej. Gør hun sådan altid? Ja, desværre. Også hjemme i weekenden? Hver weekend. Hvad gælder? Hey, jeg skal. Hvad gælder det? Gælder om at tømme den på en gang? Ja. Du er ikke fuld endnu, vel? Nej, overhovedet ikke. Hvor mange gange går det her løb af turen? En gang. En gang? Ja. Okay. Ved du aldrig hvad? Mere. Du ser frisk ud. Tak. Det gør du. Jeg skal lige høre, politi, hvordan opfører de sig, de unge mennesker? Jamen nu har vi lige kørt forbi dem alle sammen, og de holder sig indtil videre pænt inde på cykelstien og i rigtig godt humør. Så satser vi på, at det bliver en fed lørdag aften for dem. Du har ikke nogen børn med selv, vel? Ikke så vidt vides, men man kan aldrig vide, at jeg har en dreng på 17. Det kan jo være, han er. Nå, du kan se, de kommer nu. Hvad, har du nogen børn med? Nej, det har jeg ikke. Ikke i dag. Det har du ikke. Nej, det har jeg ikke. Men forløb har det gået godt. Indtil videre har det gået rigtig godt. Ja. Det er godt. Så skal have rigtig god patruljetur.
ja. Okay. Jens, vi er på. Sig mig, du har gået langt. Hvordan går det nu? Jamen, det er så hårdt, og jeg har lige reddet min lår op. Altså lårene, eller ja? Jeg har lige reddet min lår op på nogle tisler. Ude i, jeg skulle tisse ud i marken. Og det går ikke, når der tisler? Nej, så gør det jo. Du må lade være med at være, hvor tisler, det må jeg gøre. Jeg har tabt min hunde. Hvad har du tabt? Jeg har tabt min hunde. Hunde? Hvad er det for nogle hunde? Min dalmatinerhunde. Nå, de er væk. Men er okay? Der er lidt tilbage her af dig. Ja, så er det jo. Hvad er der gang i? Vi drikker! Hvad gør du? Drikker. I drikker? Ja, vi bliver fuld. Og du drikker også. Hvornår har du prøvet den der? Den har jeg lavet. Hvor mange centimeter er den? Nej, for fanden! Årh, en 20-30 stykker. Kan du nok løbe på? 20-30 stykker? Er det ikke alt for meget for sådan en? Nej, det er lige tilpas. Det er min mand jo. Jeg er meget glad for ham. Han er, som han skal være. Så længden skal være minimum. Og folk, husk at squat! Okay. Jeg skal lige høre dig. Du gør alle drengene glade. Ja, jeg elsker det. Det skal vi have derovre. Prøv at se her. Hvor har du lært at danse henad? Hvad? Er du professionel danser? Ja. Vil du se? Lad os se. Ja, det vi ser her, det er altså affaldet, der bliver drukket godt og rigeligt. Vi har cirka 600 deltagere, måske flere, og der kommer flere til. Og det, det drikker, det er altså ikke små ting. Det er vin, det er spiritus, det er vodka, det er hele svineriet. Så det bliver en god tur.
Så velkommen. Sunny Beach er ingenting her. Jeg skal lige høre, hvordan går det? Har I mødt jeres børn? Ja. Hvor er dit barn? Han står lige ved siden af mig. Det er ham der. Du er et stort barn, kan jeg se. Mange tak. Men du er klædt i pink. Yep. Kan du ikke tage solbrillerne på? Hvad siger du? Kan du ikke tage solbrillerne på? Det kan se det rigtigt. Hvordan kan det være, du er med? Jeg har været med de sidste 3 år, og jeg synes, det er et mega fedt arrangement. Så... Og du er med til det sidste her? Det er du? Yes. Okay, og du holder ud hele natten? Jeg prøver. Det har virket de sidste par år, så jeg håber igen, vi kan. Okay, hvordan ser jeres unge ud i dag? Hvordan ser de ud? Ja. Hvordan klarer de sig? Ser de normale ud? Fint. Ja. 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 Og Dine? Ja, men hun er henne her, kan jeg se. Hun er gået på toilettet. Nå. Og der er ingen, holder en ambulance dernede. Det er ikke nogen af jeres? Nej, det er ikke vores. Men køde førstehjælp, hvis det var. Jeg siger, kan vi yde førstehjælp? Ja, det kan vi sagtens. Ja. Okay, pas nu godt på ungerne resten af natten. Det gør vi. Ja, hvor lang tid holder vi ud? Til klokken 4 i nat, ikke? Jo, det vil jeg tro. Klokken 4 i nat holder vi ud? Sådan siger jeg, kvart i 4, tror jeg, vi kører hjem. Det er godt. Ja, det er ondt. Du har sådan noget sjovt tøj på. Ja, de har ikke importeret for at købe. De siger, du ikke har underbukser på, er det rigtigt? Ja, det er det faktisk. God tur. Det er ondt, tak for dig. Så har mor fundet datteren. Hvad hedder du? Jeg hedder Rigitte. Hvad siger du til, at mor render i røven af dig? Det er bare super fedt. Det er godt, hun er ude af mor så lidt. Så du har et godt forhold til mor? Det meget. Har rigtig meget. Og du elsker mor? Jeg elsker mor hele mit hjerte. Så giv mor en ordentlig krammer.
ikke den stang i vejen, Jens. Hold da. Hvem er jeg? Vi er helt oppe at støde. Helt oppe at køre. Vi har guldet, vi har guldet. Jeg er nødt til at proppe tre gummi på manden der. Det er mere ufærdigt, vi ikke ved at støde det. Ja, jeg kan godt sige dig, han dypper i alt. Hvordan er det gået, indsatsleder? Er det ikke? Jamen jo, men jeg er her helt tilfældigt. Jeg skal indrømme, jeg var ikke klar over, at I var her. Men vi kommer tilfældigvis forbi og ser det, og det virker som om, der er liv og glade dage og en eller anden form for styr på det. Men der er rigtig, rigtig mange, der skal over gaden, og det er jo lige et sted, hvor I færgetrafik og alt det der. Jo, men det er derfor, altså folk her tager det med godt humør, og bilisterne ferie til og fra, eller gæsterne til og fra ferie, tager det også med godt humør. Tak skal du have, og rigtig god vagt. Jo, tak. God fornøjelse selv.
Er du klar, Jens? Hvordan er det gået? Jamen, det er gået rigtig godt indtil videre. Det startede bare for 4 år siden med at være blot 26. Og så mine to fætter har jeg æren af at være familie med dem. De sørger for, at andet år var vi lidt over 200. Det tredje år var lidt over 400. Og lidt over sidste år. Du har nogle imponerende Jesus-briller på. Ja, men det er jo fordi, at man skal jo være lidt kreativ. Man skal være noget kreativ, og som man kan se på alle de andre, så er de også meget, meget ufattelig kreative. Men man skal jo have en eller anden måde at markere sig selv på, jo. Og i dag, der er det sgu den kristne side, du, der ryger på siden, du. God tur til Marienløs, vi mødes dernede. Det gør vi i hvert fald. Kan I hygge jer? Hej. Hej. Vi er fantastiske! Rigtig godt. Vi har hygget os hele vejen. Vi har gået mange kilometer. Vi har gået rigtig mange kilometer. Og har drukket meget. En lille smule. Er det ikke dejligt, når hun er halvfuld? Man kan ikke gøre det bedre. Altså. Nej. Og du nyder turen? Ja, jamen, vi er alle sammen nyder turen. Så jeg kommer afsted, I kan nå det hele. Ja, men nu glæder vi os kun til, at vi skal bade. Det er godt. Hvad så? Er det hårdt? Det er utrolig hårdt, men vi prøver at kæmpe os igennem hver evig eneste gang, og det er jo tredje gang i år, så... Der er lang vej nu. Ja, for helvede, mand. Der er lang vej til Marienløs, men vi giver en gas. Og det er godt. Hvad så, piger? Hvad så? Mega fedt, mega fedt. Vi ses igen næste år. Og I nyder det? Ja! Ja, selvfølgelig! Og I ser jo rigtig godt ud. Vi kommer på første løb! Og I skyder. Okay, kan jeg komme godt afsted? Vi mødes derude. Det er godt. Der har vi har en engel her. Ja. Vend mod kameraet her. Så er vi i fjernsynet. Hvordan er det at være engel? Hallo, du skal ikke bare på fjernsynet. Hvordan er det at være engel? Hallo. Man får mange mistroiske blikke. Folk tror ikke rigtigt, man er en engel det her sted. God tur. Ja, du er en engel. Så, hvordan er turen gået? Hvordan er det gået indtil nu? Det er gået over al forventning. Og der er kys og kram og det hele på dig? Der er kys og kram over det hele. Jeg vil sige, at vi har ikke regnet med så mange mennesker egentlig. Ja. Det er lige før, vi ikke har regnet med dig. Du ser jo hammergrot ud. Du burde være superstar. Tak. Altså, det er den kønneste pige, vi har set i mange år, synes jeg. Tak. Ja, det er kæresten, eller hvad? Nej, det er bare en bekendt fra Beachwalk. Det er jo en god bekendtskab og rigtig god tur. Tak skal du have. Hvordan går det med turen her? Jamen, det går så godt. Det går så godt. Altså, du blev lidt hæs. Nej, jeg har ikke hæs. Er hun ikke blevet hæs? Det er bare sådan, hun plejer at være. Ja. Det er bare sådan, jeg plejer. Hvordan har du taget nogle sædprøver? Ja, alle piger... Der er ikke noget tilbage. Er der liv og glæde i dag? Har I mikroskop med det hele? Ja. Alle piger over 25, de er insemineret. Okay. Det er jo været tomt, den her. Der er to af den her. Det er jo ikke så let, det der. Og nu er det her... Har vi ude at malke nogen, eller hvad? Nej, vi har bare gjort en masse gravide. Ja. One love! Jeg skal lige... Ja, det er godt. Hvad siger piger? Stop lige. Hvordan alle fyrene på under, de siger, at der kommer nogle flotte piger lige om lidt, og det er jer. Det er også. Kan I vende jer mod kameraet? Vind til kameraet. Ved ikke? Og jeg har hørt, du skyder. Jeg mangler min gun. Du skyder. Jeg mangler min gun. Nå, mangler du din gun? Men jeg mangler, altså prøv at se her. Ja, ja. Du mangler en. Der mangler en. Ja, hvor den henne er? Men der er en fange. Der er en, der er en fange, der har taget der den. Der har taget den. Og ja. Jeg er blevet til at være på udkig efter den. Ved du hvad? Vi hjælper dig med at holde øje med den. Kan du have en god tur? Gør det. Det er vildt.
alkoholikere, spritmåse og alkoholikere. Ja. Hvordan er det gået i dag? Det er nogle spritmåse alkoholikere, og de har nogle dejlige øjne. Jeg har fundet dem, jeg kender. Er det ikke fedt? Har du fundet dem, du kender? Ja, det er. Nej, tillykke, tillykke. Vink lige til kameraet bag ved dig. Jeg ikke. Du er ikke lyst. Jeg skal nok give dig et interview. Jeg skal være fange og se jo. Vi ses, røde læber. Har du fået nogle... Det er kærlighed på flaske. Det er derfor. Kærlighed okay. På flaske. Kan du holde en anden og se at komme derud af? Jamen, vi er bare venner. Vi er bare venner. Vi passer på hinanden. Hvordan går det med kaninen? Hey. Hvordan går det med kaninørerne? Kom så. Jamen, det går skide godt. Det går godt? Det går skide godt. Okay, og du er glad for turen, og det er en god oplevelse? Det har været den mest fantastiske oplevelse. Der står kult. Hvordan kan det være? Det er, fordi jeg har været på Kiwi, sammen med Kiwi-personalet. Så det er jo derfor, der er kult. Jeg tror, at bundemanden ikke sur på, at I går ind og tisser ind på hans mark. Nej, det er han altså ikke. Når en pige skal, så skal han. Mor, jeg elsker dig! Sig mig, voksekornet er bedre nu? Ja, det gør det. Og det bliver så meget grønt. Vi drikker og bygger. I er rimelig ædru nu. Nej, vi er bare gode til at lege. Skal du have nye knæ snart? Ungerne er blevet væk. Vi har kameraet herovre, nu skal du se. Hvordan har knæene det? De har det okay. De har det fint. Ikke noget med nye knæ? Nej, slet ikke. Og I er jo ved at være lige så fulde som alle de unge mennesker. Ja. Det er årets spisevoksen nogensinde, og det er ikke til det første år, jeg er med. Og det er det mor? Nej, det er ikke mor. Ja, jo, det er min mor. Det er min mor. Vi er jo de yngre mødre. Hvad siger du? Jeg kunne jo godt have brug for en sygeplejerske. Åh, det går også. God tur. Rigtig god tur. Vi vinker lige over til kameraet. Det er godt. We'll be right back.
Mie, du har gået en lang tur. Nu er du endelig kommet til hernede til Marienlyst. Hvad sker der hernede? Vi skal ned og drikke videre og fyre den af hele aften. Men hvor tager I hen nu? Vi skal ned til stranden alle sammen. Og så er der fællesbadning? Ah, for nogen er der nok. Nå, der er nogen, der trænger til at komme i vandet der. Ja, det tror jeg. Har det været sjovt her? Det har været rigtig sjovt. Skal vi have nogle flere af den slags fester? Helt sikkert, det skal vi. Og du skal med til næste år? Bestemt. Hvordan har fødderne det? De har det fint. Jeg synes, I står i kø her. Ja, det gør vi også. Hvorfor? Vi skal tisse. Hey, I må tisse flere gange på vejen. Ja, det har vi også. Vi har en halv kornmark i røven. Ja, hvad har du? Halv korn? Kornmark? Ja, i røven. Nå, men okay. Det, må, det er nemmere at være dreng. Ja, meget. Det er ikke fedt som pige, men vi har lige noget desinficeret. Det er så rart at være en dreng, fordi det er så meget nemmere, at man bare kan stå op og tisse, i stedet for at man skal sætte sig ned. Kunne du tænke dig at være dreng det næste liv? Nej, det kunne jeg ikke tænke mig, men på beachwalk, der, på den her tur, det kunne være rigtig rart at være dreng, faktisk. Det er, det er meget nemmere i hvert fald. Okay. Jeg tror, det er din tur nu. Christian Høgh! Christian Høgh! Christian Høgh! Christian Høgh! Jakob, nu er vi nået i vejs ende, nede på stranden. Hvad sker der hernede? Jamen, der er sgu nogen, der lige ud og tage en lille dukkert. Det har været en varm tur, ikke? Vi har haft 25 grader hele dagen, og der er nogen, der har svedt lidt for meget, så de lige ud og tager en lille dukkert. Så de tisser i vandet? Det ved jeg sgu ikke. Jeg har ikke været derude. Jeg kunne forestille mig, at de gør det. Men der er jo toiletter dernede. Der er også masser, der besøger toiletterne. Det er godt. Og du har været tilfreds med turen, hvordan det går? Ja, det har været fantastisk. Det har været fantastisk. Altså, folk, de har gjort så meget af det i år. Det er fantastisk. Nu kommer vennerne, kan jeg høre. Ja, det gør det. Det gør det. Det har været fantastisk. Nu skal vi nu have fest videre på Kiwi. Kan du tage dig godt af dem? Ja, det skal jeg gøre. Det gør vores allerbedste. Nå, hvordan det er hårdt arbejde? Det går skide godt. Og al forventning. Og næste år, så fortsætter I? Ja, mine bukser er gået i stykker. Ja, de er gået i stykker. Vi har det rigtig godt. Du skal være bange for, jeg redder alle. Men nu skal du på stranden, så kan du smide bukserne. Du har ret. Du har fuldstændig ret. Vi smider bukserne nu, så ses vi på Kiwi. Ja, vi ses. Tak på Kiwi senere. Tak på Kiwi senere. Og held og lykke med det hele. Tak for det. Tak. Hej. Første præmie i hvad? Første præmie i bedste udklædt. Og I er stolte af jeres første præmie? De sagde, det var meget gennemført. Vi har jo alt fra trusser til neglelak til kostymer. Altså alt der i det der kofarve der? Indvendigt, ja. Også trusserne? Sort-hvid. Nu skal I bade. Skal I trusserne? Vi tager trusserne på, og de er sort og hvide. Tillykke med det, piger. Og så synger jeg den her med Bondegården, ikke? Ja, det kan vi sige. 1, 2, 3, ja. Jens Hansen havde en bondegård. Ia, ia, jo. Og på den gård, der var 6 køer. Ia, ia, jo. Og der mu, mu her, mu, mu der. Mu her, mu der. Alle steder mu. Jens Hansen havde en bondegård. Ia, ia, jo. God tur. God tur, piger. Vi skal ned i vandet. Ja.
Kommet på stranden. Ja, ja, det er noget, I tør gå igen. Sagtens. 100%. Det er jo skide hyggeligt jo hele vejen hernede af. Jo. Du siger det kan være, det koster et par vabler, men vi går hele vejen. Vi går hele vejen. Og i nat, så sover I rigtig tungt og snorker. Det håber vi i hvert fald på. Måske så. Ja. Skal I ud og bade nu? Muligvis. Ja. Nå. Men, det mener, kan du holde min tøj? Rune. Rune, du bader med tøj på. Nej, ikke rigtigt. Okay. Rolig, hvis kan du have en god badetur? Jo, tak. Og i lige måde. Det er godt. Det er nok en lige måde, jo. Nu er vi kommet ned på stranden. Der er masser af sjove mennesker. Det havde du ikke forventet, vel? Nej, det har vi ikke vant at få. Men vi er tysk, så vi kan tale så godt dansk. Okay. Fritz, er det sjovt? Ja. Sagt ja. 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 Okay. Fritz er generet, men en dag bliver han jo også Danaler, hvor han skal ud på sådan noget beach party. Ja. Har du prøvet det? Nej, det har vi ikke. Men I glæder, du glæder dig. Så kan du passe på knækken, når han bliver stor. Ja. Det er rigtig dejligt, ja. Det er godt. God ja. Tur. Kan det godt. Tak. Hej, Fritz, så vinker du. Det er godt. Han er generet. Det skal han være. Ja. Og det er altid spændende at se dagen efter, hvad det er. Er det ikke dejligt at komme så langt? I er jo gået en lang tur. Det er rigtig, rigtig dejligt, at vi er kommet herned nu, fordi at vores fødder de er efterhånden blevet en lille smule unge. Må I se fødderne? Til kameramanden. Okay. kan du komme lidt ud i vandet, Pia, få skyllet fødderne lidt? Ja. Ikke? Jo, det god gør tur. Vi. Jo, tak. Hej. Kan jeg have en god aften? Det er godt. Hej. Det er mega pibigt. Godt. Sig mig, rødhætter, hvordan er det gået? Har mødt store stykker ulv? Vi så ham. Ja, så de ham? Men, så med skoven. Vi var ude i skoven, men så blev han væk. Han turde ikke. Nej, han turde ikke. Nu blev vi bare våde. Ja, nej. Det er dejligt. Det er godt med vand. Det er det. Ja, det er dejligt. Men det har været turen værd. Det har været hele turen værd. Og til næste år, hvad så? Så finder vi et stykke ud og jægeren. Og er I med igen til næste år? Ja, selvfølgelig. Uden tvivl. Selvfølgelig er vi det. Ja. Held og lykke, Pia. Tak. Hej. Hvad hedder han? Det hedder Gustav Peter. Gustav? Ja. Gustav, bagved dig, der er nogle flotte piger, der er ude at bade. Er det? Skal du ud at bade sammen med dem nu? Jamen altså, jeg lever da det ud, altså. Det gør vi da. Det ser smart ud. Skal jeg løbe det? Vi vender lige mod kameraet igen, du ved, sådan. Fordi det er ham, vi skal se, når du er lige derude. Og så pigerne i baggrunden, ikke? Skal jeg løbe det ud? Nej, det går da om lidt. Det var Gustav, ikke? Jo. Ja. Vi kører igen. Gustav, pigerne bader derude, og har der været turen værd? Det har været turen værd i hvert fald. Det har det. Og du skal også med til næste år? Og det skal jeg i hvert fald. Og du er ikke blevet helt, du er ikke blevet fuld endnu? Det er jeg ikke helt, nej. Hvad har du gjort for at ikke blive helt fuld? Har du drukket meget vand? Vi drikker ikke så meget hjemmefra, og så drikker vi stille og roligt, når vi går over på turen. Og så drikker vi bare, når vi kommer ned af helvede til. Der er nogle flotte piger, der løber vandet nu. Skal du med ud? Ja, jeg går da derude nu. Okay, Gustav. God tur. Tak skal du have. Hej. Du bliver lige interviewet. Ja. Gustav!
Jeg skal lige høre dig. Hvad du hedder? Jeg hedder Katarina Hansen. Katarina. Jamen, det er godt. Katarina, hvad synes du om den her dejlige tur? Har det været det værd? Ja, det har det. Helt perfekt. Har du mødt nogle søde fyre, og har det været søde ved dig? Ja, det har de helt bestemt. Men du ser jo frisk ud, at du blev båret hele vejen herned, eller hvad? Nej, dog ikke. Jeg gik i min ballerina. Gjorde du det? Hvordan har fødderne det? Jamen, jeg er faktisk imponeret, hvor let det har været at gå. Du er så tynd, at det er, fordi du bevæger dig meget. Nej, overhovedet ikke. Det gør du ikke. Du har nogle gode gener. Det har jeg, ja. Skal du ud i vandet nu? Jamen, jeg har lige været ude til shortsene, så skal jeg ikke længere. Jeg har ikke taget tøj med. Kan det godt. Kenne, du skal med en engel i vandet nu. Ja. Hvor har du mødt hende på turen her? Det er en gammel veninde. Det er en gammel veninde, men hun er en god veninde. Jo. Ja. Men hun vil gerne smide dig i vandet i dag. Ah, det håber jeg ikke på. Jeg vil godt have med i vandet. Du må gerne komme med i vandet. Har der været turen værd det her? Ja, det må man sige. Bestemt. Men I er gået langt. Det er en lang tur. Men det oplever man ikke. Hvad til næste år? Det kommer vi da igen. Uden tvivl. Helt sikkert. Også med. Helt okay. Sikkert. God tur i vandet. Tak. Ikke? I må også have en fortsat god dag. Vi er sgu bag de damer her. Kan alle høre, hvad jeg siger? Ja! Det er godt, de kan høre mig. Folkens, det her. I kan se, det resterne er Beatwalk 2013. Sig mig, du er meget træt. Ja, jeg er dernede med træt. Men du har også gået mange kilometer. Det har jeg, men altså, det er helt mærkeligt, fordi jeg er normalt sportsmand. Jeg dyrker en masse fodbold. Men jeg plejer ikke at drikke, og i dag har jeg drukket, så det er derfor, jeg har lagt mig her. Så hatten passer. Men du har ingen hat på, så den er væk. Jeg har desværre, men solbrillerne de passer i hvert fald meget flot. Har du været turen værd? Skal du med til næste år? Nej, det har været hele turen værd, men de der 10 km, de er ingenting, når du går sammen med alle de mennesker der, men næste år igen. Måske lidt mindre alkohol, men... Er det pigerne bagved, der har taget livet af dig? Seriøst? Jeg skal lige høre. Du har taget livet af ham? Ja, det har jeg. Ja, men det har du også gjort? Ja, vi har alle sammen taget livet af ham. Okay, kig lidt med ham, så slutter vi af. Det er faktisk mest lidt i den. Trøst ham. Det er mest hende, der har gjort det. Du bliver trøstet nu. Ja, det er herre dejligt, men det er mest hende. Hold om ham. Vi skal mest lege. Hold om ham. Det er hende der, der tager livet af mig, mand. Det er heller mest hende. Vi skal holde af ham. Vi holder af mig. Vil du sige min penge? Hvad er det, I har med det? Det er kostyme. Jamen, altså, det kan jeg godt sige dig. Jeg har så lange løs og lange diller, ikke også? Så selv de danske mænd, de vil misunde mig over det, jeg render rundt med. Jeg kan lave helikopter. Det er jo 40 cm, den der. Ja. Og den er slap. Det er mere end 40 cm, det her. Og den har fået noget virker. Ja, det gør ikke. Præcis. Nej, det har den altså ikke. Og jeg kan skrive under ikke på det. Den er sgu da ikke på virker. Men det er godt, piger. Det vi var, har det godt. Vi får det sidste år, og ved du hvad, vi samles stadig. Har det været godt? Det har været super duper, og vi vinder 100% tilbage næste år. Det har været så kanon. Næste gang, så er det 100 gange federe. Og det er fandme godt, vi har så godt i filmeren, der har følt os helt vejen igennem. Og så vinker vi ind til sikkerne. Tak for i år, vi ses næste år. Hej hej. Gud bevarer Danmark.